Hej, mit navn er Erik. Hvis I er på jagt efter en ung skuespiller på min alder til jeres produktion, så prøv lige at sætte den her video færdig. Det kunne jo være, at I har fundet ham. Fordi jeg ikke får noget is i min drink. Kan det være? Du får altid is i din drink. Undskyld, Bo. Undskyld. Fint nok. Hvad var det, vi aftalte? Og husk, det er langt bedre at gå i dødens fodspor, end at døden i hælene.